Hvad er det lige, jeg gang i? Jeg skal gøre dig mere, mor. De skal ikke bare ligge og daste, jeg har faktisk et gang til jer. Det som I har ligget og daset der, det vil betrænge fra jeres løn i næste opgave. Farvel! Jeg siger farvel. Det var sådan en opgave for. Ja, det skal jeg også godt vide. Bare det ikke en, hvor man skal løbe i. Nej, det er for trættende. Hvad er det for en lyd? Hvor det er mobil? Ja, hallo? Det er chefen. Jamen, det er jo rigtig godt. Jamen, farvel. Det er fint. Farvel. Jamen, hallo. Nå. Nå, men det var godt for ham. Hej, hej. Ja, hej, hej. Hej. Når du hører den her lyd, så snakkes vi. Hej, hej. Det var min mor. Den kunne man aldrig slippe af med. Nej. Nå, nu er der en lyd igen. Ja, så tager jeg plutten nu. Det er jeg. Hallo? Nå, ja, hej. Nå, det er det, vi skal lave. Okay. Helt fint. Vi ses. Det var chefen. Nå. Vi skal bare ud og opklare en sag. Om en morder. Hvorfor 7-17? Det kan vi gøre efter, vi lige har taget en lur. Jeg håber stadig ikke, vi skal løbe. Ja, kom. Næste. Vi tager lige en lille lur. Thank you, far too kind. Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roll. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, nigga, make some noise. Get him, Jay. Who you know fresher than Ho? Riddle me that. The rest of y'all know where I'm lyrically at. Can none of y'all mirror me back? Yeah, hear me rap, it's like hand G rapping his pride. I'm young H.O., raps great for dead. Ja, det er det. Vi finder noget mad til. Hvad er det? Tag ham lige i armen. Tag ham i benene. Måske det har på morstenen. Ja. Det er ret. Jeg overgår ikke sådan noget. Jeg skal have noget at spise før. Tag en kravler, så spiser vi. Ja. Sandwich. Han er i tung i. Han er tung. Ja. Ned med. Det kan på det bløde her. Okay. Skal vi vide, når vi finder ham? Ja, morderen. hvordan i alverden skal vi finde morderen? Det er ikke det. Han er endnu tungere. Han er tung, han er tung. Han er meget, meget tung. Var det der myrdede ham? Okay, hvad vil du så forklare med det våben der?
Okay. Var det dig, der gjorde det? Var det dig, der gjorde det? Nej. Er du sikker? Ja. Var det dig, der gjorde det? Ja. Det var bedre. Vi må hellere føre det til politiet. Vi er politiet. Vi er politiet. Vi må hellere sætte ham i fængsel. Nu følger du lige med. Nu trænger vi os til en Ja, det gør vi. Især med de tykke mave, vi har. vi har løbet for meget.